se årets julekalender. Det magiske Tivoli taler. Ingen kan overvinde ondskaben alene. Men hvis alle vi mennesker slår sammen, så kan vi klare alt. Hele december på DR1 og DRTV. Danmark i en regulær magtdemonstration. Det bliver Tyskland, Japan og Polen i mellemrunden. Det der, det er stærkt. Er rutineret Louise Burgaard. Masser af fart, masser af power. Har hun spillet sig tættere på en større rolle her ved VM, synes du? Hun spiller relativt ubekymret. Det synes jeg er en styrke, der er tør, og man er 19 år gammel, og så smasker man bare bolden i stedet. Kom helt tæt på spillet, når DR dækker VM i håndbold. Tyskland-Danmark, mandag på DR1 og DRTV. Det kan godt være svært at holde fingrene fra pakkerne. Glædelig jul! Det er altså her, der skal findes julegaver, hvis vi skal holde vores budget. De bløde. Den koster 10 kroner i genbrugsbutikken. De søde. Nej, jeg tror, vi er nødt til at prøve igen. Det er da helt sikkert noget, som kan sælges i udlandet. De hjemmelavede. Jeg har simpelthen lavet Vesters Vinterhave. Af hjertet, tak. Og dem, du ikke havde regnet med. En dobbeltdækker trændlampe. Der er julegaver til dig, der ikke kan vente nu på DRTV. Temperaturen i verden går kun én vej, og det er opad. Forurening, navnlig med koldioxid, kan gå hen og få meget, meget store klimatiske konsekvenser i fremtiden. Så det er langt fra nyt, det her. Vi har alle verdens beslutningstagere samlet. De aner ikke, hvad de skal stille op. Verden var ikke klar. Var det bare det, vi nåede på de 14 dage? Så krammer man sit barn og tænker... Kloden i brand. Nu på DRTV.